Chris Nielsen, comeback sejr mod AGF 2-1. Kan du sætte lidt ord på det? Fantastisk sejr for os. Vi er glade, vi er lykkelige. Man ved, det er svært i Superligaen, når man kommer bagud. Og det gjorde vi desværre allerede i starten af kampen. Jeg synes, vi kunne have scoret i første halvleg. Det kunne AGF også. Den kunne snilt have stået 2-2 i pausen. Men det er vigtigt, at vi holder os i live i de svære perioder. Og vi ser, hvor meget drengene kæmper. Også når det er svært, hvordan de står sammen, hvor godt vi forsvarer vores felt. Og vi så får lavet et mål og to mål. Det er fantastisk. Vi vidste, at mål nummer to kunne afgøre tingene i den forstand, eller i hvert fald ændre tingene selvfølgelig. At vi vidste godt, at det ville blive svært at være bagud 2-0. Omvendt fik vi 1-1. Så fik vi den rygvind og ned mod den rigtige ende. Og i den her kulisse, der gør, at vi fik vinger at flyve på. Så fantastisk sejr, og vi er virkelig, virkelig stolte over den her præstation. For som du siger det, drengene kæmper en vis del ud af bukserne i 90 minutter. Foran 5.475 mennesker i dag. Du kan se, alle drengene, de løb derhen, da det var. Du har sagt, det er hernede, vi scorer. Hvordan kan det være? Ja, jeg har sagt det før, men altså, bare at sige, at vores fans, de giver os bare noget ekstra. Og det er ikke mundgejl, det er ikke lir. Jeg mener det oprindeligt. Vi kan se det gang på gang. De finder de ekstra kræfter frem, der gør, at man vil løbe den der ekstra meter foran den. Man vil vise det kongeblå hjerte foran den. Og det gør drengene. Og man ved, gør man det i en længere periode som hold, så får man også som fortjent. Og vi har arbejdet hårdt de sidste 10 dage for at komme i bedre form. For at tage næste trin. For at have lært af de tre første kampe. Så vi er virkelig, virkelig glade og stolte over det her. Tillykke med det, Christian, og tak.